Vi var til præsentation af den første hjertepilot-motorcykel med blå blink i Randers. Det er Brian Bo Clemens, hjertepiloter.dk, som har taget initiativet til projektet i samarbejde med Sommers Ambulanceservice. Preben Clemens fra Markusgruppen har sponsoret en særlig hjertestarter til Danmarks første hjertepilot-motorcykel. Jeg er utrolig glad for, at vi i dag sidder heroppe hos Markusgruppen og kan gøre en forskel her i Danmark med at sætte den første motorcykel hjertepilot i gang. Jeg synes, det koncept, der er lavet vedrørende den nye hjertemotorcykel, som er den første i Danmark, føler jeg er et fantastisk koncept, i og med at det kan komme hurtigere frem en ambulance, og det kan redde menneskeliv. Det vil jeg gerne være en del af. Jeg har gennem længere tid forhandlet med ambulanceservice over i Sommers Ambulanceservice, hvor de har stillet en hjertepilot via motorcykel til rådighed, så vi kan komme ind i byer alle steder. Sommers Ambulanceservice har blandt andet specialiseret sig i at være klar ved diverse events. Sommers Ambulanceservice er en ydelse, vi giver til de forskellige events. Det kan være motorløb, det kan være motocross, fodboldsklubber. Ja. Og sådan nogle steder, hvor vi kan komme ud med både samaritter, ambulancefolk, nødbehandlere og læge. Sommers Ambulanceservice har 45 samaritter, som hurtigt kan rykke ud. Den har jo mulighed for at kan køre ud til hjertestop på en meget mere nem måde, end hvis du skal gå til stederne, fordi den har hjertestarteren på sig. Hvordan med GPS'en? Hvordan virker den? Skal jeg tænde for den? Nej, det behøver du ikke. Den kører hele tiden 24 timer i døgnet, så kører automatisk. Så lad os komme i gang. Ja, lad os få den puttet ned i, så du er klar. Vi vil meget gerne have flere af den, fordi vi skal jo ikke bare køre her i regionen Midtjylland. Vi vil gerne have den til at køre i alle regioner, og selvfølgelig også på Sjælland. En hjertepilot er en mand, der er uddannet til at kan køre ud til et eventuelt hjertestop. Man får installeret en GPS-tracker i bilen eller motorcyklen. Man får installeret en lille app på sin mobiltelefon, sådan man kan tilkaldes via hjerteløber eller via alarmcentraler. Og at støtte den første hjertepilot i Danmark, det er jeg stolt af at få lov til at gøre det. Nu her, hvor vi er i Randers, hvor den første motorcykel er, hvor man kan komme ind, hvis der kommer et udkald til en butik inde midt i byen, jamen så kan det være svært, hvis det er ensrettet gader, og et hjertestop skal gerne foretage. Vi skal gerne være fremme, helst inden for 4 til 6 minutter. Derfor har vi set det som vigtig ting, og gå med i den her løsning med at lave en hjertepilot med motorcykel, og ser stor frem til at udbrede det over hele landet. Jeg er på vej. Hallo? Voksentilstand. Fjern plasten fra elektroden mærket 1 og placer den på patientens bare hud, præcis som vist på billedet. Den her iPad-hjertestarter er rigtig god til det her motorcykelprojekt med hjertepiloterne. Den har en funktion, så den kan både bruges til børn og voksne, så den dækker hele befolkningsgruppen ind.